Hallo, Herr Samuel. Toll. Sims 4, fuck dein Leben, das Bild aus Sims 4. Hallo Pia, hvad er det, vi skal? Vi skal over et eventyr. Men det er fint, det her. Det er jo eventyr. Det er den anden vej. Hvad er det? Det er bedre end en død mand. Oh my god, Pia. Prøv lige at se vores skabsplads. Det er sindssygt. Det har været tre skab. Vi har sådan en plads til vores ting også. Ja. Det er bare ned til køkkenet, det her, tror jeg. Og så kan vi ikke hurtigt ned til morgen. Der er køkkenet. Nej, det er nok sådan til herfra. Ej, jeg skal lige prøve at se, hvor tæt man kan zoome derpå. Oh my god, det er marmelade. Oh my god. Du kan næsten læse, hvor mange kalorier der er i. Ej, okay, der kan sådan, jeg svejle lidt. Det er jordbær. Jeg kan ikke zoome, eller jeg kan ikke kunne. Det er jordbær og bare, tror jeg. Ej, okay, du er tæt på hele tiden. Halleluja, altså. Mathilde der. I dag der har vi været ude at cykle. Og det var fucking lort, ikke også? Fordi jeg havde sådan en rygskade. Det er jeg gad, det her. Ej, vi var ude at cykle sådan pænt langt, og så og det var faktisk meget hårdt. Men vi fik is, og det var meget godt. Det var en god is. Det var en god is. Og nu skal vi bade, så... Jeg ved ikke lige, skal jeg bare tage håndklæden. Der. Nej, se mikrofonen. Den er på den, James Bond. Mathilde. Mathilde. What? Ej. Så vil jeg tage billeder. Filmer du? Drengene, de har sådan en lilla køkken og sådan noget. Der kommer nogen! Det var mig også. Man, fuck. Ej! Du er schön. Ja, nu du er. Ja. Ich bin schön. Bist du schön? Ja. Hvordan kan du huske den? Fordi vi havde sådan, i starten noget, der var helt tydeligt. Wunderbar, wunderbar, alles klar, alles klar. Til sin. Så det var ikke, at det var sådan nogle hardcore cross-drenge, som bare ikke skulle ønske. Så når I skulle møde sådan. Ej, okay. Skulle vi være en hundekum? Ja. You tell us, men kan jeg ikke ind til. Hej, så er vi kommet til. Lige nu, der har vi fået weekend. Det er et seriøst billede af mig. Vi ligger lige sådan og snakker og hygger sådan lidt. Det er det, Sofie. Fuck, du har syg styrk. Sofie ligger bare... Hvor er gurken? Hvor er gurken? Hvor er gurken? Yes, I do. Yes, I do. Yes, I do. Do you like ice cream? Hello, Orm. Hvad er sådan en på hænder? No, I don't! Yucky! Yucky! What does Sophia say? Ej! Jeg vil ikke kræve det med, tror jeg. Endnu? Ej, du er blevet godt. Tak, det er det til mig. Tak, det er det til mig.